stuck on your tongue. Motherfucker, you're fucking wrong. Confession of a teenage boy. Hotel Phoenix. I can touch it. Penge. Fanden. Penge i lommen. Jyske Bank. Det er Toms guldbar. Fuck, det er gode, mand. Ja. Nu kæft, de sko. Guldbar. Vi bliver kigget på. Guldbar. En quick sandwich. Hvad er det start? The motherfucker. Meow. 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 Danske Bank. With Swedish. Monday. What's up, dude? Post. Meow. Bling, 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 bling. Dodong. Live fyr. Steder. Ja, hvor magt skal vi holde på? Dansekring. Kig. Kig. Kig over. Ja, vi kommer i TV. Kan du ikke få vognen ud? Løb. Cry Riders. Kan du så komme væk fra bistret møgen? Kan du så komme væk? Kan du så komme væk? Kan du så komme væk fra min grund? Kan du så komme væk fra min grund? Kan du så komme væk fra min grund? Det her er privat grund. Du kan godt komme ud fra min grund. Du har ingen grund til at være her. Så kom væk. Kan du så komme her? Kom her. Kom her. Hvor blev han af? Jeg kan kun se hans hår. Det er papir og handsker. Cry Riders. Kom tilbage. Kom tilbage til mig. Du må ikke være på min grund. Kan du tage ham væk? Kan du tage ham væk? Det er bare for rødt. Jeg er ikke en crime riders. Crime riders løber ikke over for rødt. Han stikker af. Kan du så komme her? Kommer der bil? Kom tilbage. Løb. Kan du så komme tilbage her? Det skal være lige nu. Jeg røg i skralderen.